aften og velkommen til nyhederne. I går aftes blev spottet 4 droner over flyvestationen Skudstrup. Dronerne blev skudt ned ved hjælp af danske jamming-systemer. De 4 droner blev derefter samlet op af arbejdere på flyvestationen, hvorefter de blev identificeret som russiske droner med avanceret langdistanceteknologi, som gør, at kontrolløren kan stå flere tusind kilometer væk, før dronen mister signalet. Er dette måske starten på en ny spionkrig mellem EU og de højteknologiske russiske droner? Det er måske kun et spørgsmål om tid. For hvis vi tror, at 4 droner over Skudstrup er en tilfældighed, så har vi allerede tabt første slag. Det her er ikke bare en test af vores luftforsvar. Det er en test af vores dømmekraft. Hver gang vi ignorerer en hændelse som denne, sender vi et signal. Danmark er et blødt mål. Og i disse steder er der bekræftet droneangreb. Jeg står her ved flyvestationen Skudstrup, hvor 4 droner i går aftes blev observeret i luftrummet over basen. Ifølge kilder tæt på efterforskningen blev dronerne hurtigt neutraliseret ved hjælp af avancerede jamming-systemer og kort efter samlet op af militært personale. Det, der først lignede et isoleret hændelse, har nu udviklet sig til en potentiel sikkerhedspolitisk krise. De identificerede droner bærer russiske signaturer og er udstyret med teknologi, der gør det muligt at fjernstyres fra tusindvis af kilometer væk. Det rejser spørgsmålet. Hvem sender dem, og hvorfor lige nu? Stemningen her på basen er præget af alvor. Flere eksperter peger på, at dette ikke blot er en teknologisk provokation, men en strategisk markering. En tidligere efterretningsofficer udtalte tidligere i dag: de her droner er ikke bare kameraer med vinger, de er budbringere. De fortæller os, at nogen kigger, og at de ikke er færdige. Det danske forsvar har endnu ikke kommenteret på, om hændelsen vil få konsekvenser for vores samarbejde med NATO eller EU's fælles sikkerhedsstrategi. Men én ting står klart. Danmark er blevet testet, ikke kun militært, men også politisk og psykologisk. Nogen vil også mene, at Futte er på spil igen. Han har nemlig tidligere erfaring med droner. Og derfor har vi spurgt ham, her er den besked, han sendte tilbage. Jeg savner at lave sådan en rigtig cardio. Jeg ved godt, jeg bare har været ude at gå. De gange, når jeg skulle lave cardio, så skulle jeg bare sådan regel ud at gå. Men jeg vil hjem og have noget at spise nu. Nej, whoops. Det var den forkerte. Her kommer den rigtige. Så har jeg fået testet dronen, og den fløj bare perfekt. Perfekt. Nu er vi ved en konklusion. Futte står bag det hele. Hvad gør vi? Se, han kommer. Søg hjælp alle sammen. Tak for i aften og på gensyn.